Det er kun når dronningen kommer, man går ud før tid og står klar til at åbne døren på bilen. Ikke? Her kan vi godt vente, til kassen er kommet ind. Altså, hvis jeg skal være helt ærlig, så troede jeg jo ikke på, at vi kunne finde det. Og det sagde jeg også til mine kollegaer i både kommunikationsafdelingen og formidlingsafdelingen, da de fik den, synes de jo selv, geniale idé, at man skulle efterlyse Prometheus befrielse. I anledning af den her udstilling, der fandt vi det så nødvendigt på en eller anden måde at genopleve den efterforskning på trods af alt. Så ja, vi har efterlyst 5 billeder herunder Prometheus befrielse. Jeg startede jo med at sige til dem, det kan I godt glemme, altså det kan man ikke finde, det er forsvundet, det er røget i havet, det er brændt, et eller andet. Fordi jeg tænkte jo, altså mine forgængere må da for pokker der have undersøgt sagen ordentligt. Og jeg var udmærket tilfreds med den sort-hvide gengivelse, som jeg selv havde skrevet ud fra igennem mange år, og ovenikøbet havde sat på forsiden af min Ph.D.-afhandling for adskillige år siden. Så jeg var ikke specielt tændt på ideen sådan lige fra starten. Det sidste, man hører om billedet, det er jo, at det måske ikke har forladt Danmark. Det er, hvad Carl Blochs biograf, Richard Magnussen, skriver i 1932. Eller han insinuerer, at det kunne være, at det simpelthen ikke har forladt Danmark, ikke er rejst tilbage til Athen, hvor de jo hører til. Og det giver anledning til, at man tror, at det kan befinde sig på Christiansborg, og det kunne også have befundet sig på Akademiet. Og derfor har vi også efterlyst det begge steder, men fik jo altså her at vide, at man kendte ikke til dit skæbne. Så havde man jo også den forventning, at billedet jo selvfølgelig kunne være forlist under transporten tilbage til Grækenland. Men hvorfor havde man så ikke dokumentation for det? Hvorfor er der ikke nogen, der havde skrevet om det? I den første tid af processen var vi meget skeptiske, og man havde ikke en stor fantasi i forhold til at forestille sig, hvad der kunne, hvor man ville kunne være heldig at finde det. Og så er det jo altså, at skæbnen vil, at en kollega på Ribe Kunstmuseum gemmer på et brev i arkivet, som rummer oplysninger om, at billedet befinder sig i Athen, på et slot i Athen. Da jeg så og hørte det der, så tænkte jeg, det kan ikke være rigtigt. Så jeg kontaktede mine kollegaer nede på Nationalgalleriet i Athen, og så kom der så ganske kort tid efter et billede eller en mail-retur fra Athen, om at det var ganske rigtigt, at det lå på deres magasin i Athen. Altså der tænkte den skulle sådan lige synke ind. Og det synes jeg faktisk det var sådan et højdepunkt i arbejdet med den her udstilling. Der kommer han. Billedet er bestilt af den danskfødte græske konge Georg den Første, som møder Bloch, da han rejser til Athen i, jeg tror det er 1863. Og han bestiller så et billede af Prometheus, af, kan man sige, den store græske myte om Prometheus og Prometheus' befrielse. Det er jo et meget voldsomt, stort, måske endda anmassende billede, som skildrer lige præcis det øjeblik, da Herakles har skudt den ørn, som sidder og hakker i Prometheus' lever. Altså det vil sige den skæbne, han er blevet tildelt, fordi han har røvet ilden fra guderne og givet den til menneskene. Så det er jo den her græske myte, som Carl Bloch altså præsenterer på billedet for os, men jo i et meget sådan følelsesladet og teatralsk udtryk. Wow. Da Prometheus bliver lavet, der er hans timing helt fantastisk god. Det er malet i 1864, og da det så bliver vist i 1865, så forbinder man det med krigen og nederlaget til Preussen, og ser
Prometheus befrielse som et symbolsk billede, der handler om Danmarks udfrielse. Og derfor bliver billedet sådan meget mere end bare et billede af Prometheus befrielse. Det bliver et billede på Danmarks udfrielse fra det tyske åg. Det bliver udråbt som et hovedværk, et mesterværk, og det forlyder, at akademiets direktør, Marstrand, som jo altså også er Blochs lærer, at han simpelthen græder, da han ser billedet. Så der er ikke nogen grænser for, kan man sige, den ros, det modtager. Altså folk står i kø for at komme ind og se det billede, da det bliver vist på Charlottenborg i 1865. Jeg har nogle øjenvidende beretninger, der fortæller, at køen faktisk strakte sig helt over til d'Angleterre på den modsatte side af Kongens Nytorv. Så der var rigtig mange mennesker, der syntes, det var simpelthen det største nogensinde i dansk kunst. Og det giver ham jo en helt anden status end de andre samtidige kunstnere. Der er jo ikke nogen af os, der har set det billede endnu. Vi har kun set gengivelser af det i sort-hvid, ikke? Men efter alt at dømme på det sort-hvide materiale, man har kendt til indtil nu, så er det et meget flot og meget imponerende maleri. Det er fuldt af, kan man sige, detaljer og fine sådan illusionistiske overflader og stofligheder, som mange af Blochs billeder er kendetegnet af. Det er det billede, der på mange måder ligesom indstifter hele sådan fænomenet Carl Bloch som superstjerne i sin tid, ikke? Wow. Donner ved dig. Wow. Men det er jo på alle måder larger than life. Ja. Det må man se. Den der ørn der, ikke? Altså så tæt på man er. Den er wow. Man bliver mindet om, at billeder skal ses i virkeligheden, og ikke på et fotografi. Fordi der sker et eller andet, når man står foran det der kæmpe format. Ikke? Altså den kraft og vitalitet, der ligger i motivet, den bliver så meget større af at komme op i de 3x4 meter. Ikke? At det vil jeg glæde mig til, at publikum skal se. Altså det er jo helt vildt. Ja.